Nå, hej folkens, Ravn her, og velkommen til Euro Truck Simulator 2. Ja, jeg har så lige fundet ud af, at der var ikke... OBS ikke lige valgt at ville registrere, at min mixerpult GoXLR, at den var der. Det synes den ikke, den ville. Så ja, det blev til en opstart med en god bid. Speedy up bit med musik. Håber I nød det. Nå. Jamen, og det var fint. Jeg har bare fortalt en hel masse omkring min ferie. Og sådan noget, så ikke noget super fedt. Eller noget. Ja, der faktisk så var det mest spændende, jeg nogensinde har snakket om. Sikker på, at I vil elske det. Går også lige op for mig, at min person er meget træt. Så det går faktisk meget godt. Hvis jeg skal være helt ærlig. God start. Velkommen tilbage på ferie. Her Ravn. Nå. Ja, jeg ved godt, jeg er ved at blive træt. Og lige om lidt, så falder han i søvn, og så kører jeg af vejen og sådan noget. Er det sådan en sovefætter, der kommer længere frem, eller hvad er det? Nå. Anyways. Ja, så får jeg faktisk lige lidt kortere version, måske. Og det var bare vejnummer. Nå, okay. Jamen. Jeg havde en fantastisk ferie. Det her med at... Når man bor i et lille land som Danmark, med ingen bjerge og noget, som vi kalder Falksynger det, så i et land uden høje bjerge, der er det så vildt fascinerende at komme kørende ned igennem Tyskland, og så komme op imod de her bjerge her, som bare bliver større og større, og man tænker, og de der bjerge, de er sgu da ikke særlig store, man kommer tættere og tættere på, men hvis det okay, måske er det lidt større, end man regner med, okay, det er faktisk kæmpe store. Så bare det her med at få lov til at køre de her hårde nålsving og sådan nogle ting, altså, det var fantastisk. Det er helt fantastisk. Vi kørte jo bare sådan på måfå uden at have planlagt noget. Prøvede sådan at, du ved, køre afsted fra morgenen, og så når man rammer omkring middag, så prøver man at kigge, hvor kan man overnatte, og så booker hotel, og så kører efter det, og så kan man sidde der om aftenen ved barbordet og cocktail i hånden og prøve at kigge, hvor vi vil gerne køre hen af i morgen, og så egentlig bare køre fra morgenstunden hen ad middagstid, finde ud af, hvor vi vil gerne bo næste nat, og booke hotel, køre efter det, sådan hvad der i området, man gider kigge på, og så videre. Så det her, det var super fint. Så ja, vi kørte fra Danmark og dernede af. Kørte vi omkring 11 tiden. Noget omkring Hamburg, da vi fandt det første hotel. Dagen efter kørte vi videre til... Hvad fanden var det nu, det hedder? Nej, jeg kan ikke huske, hvad det hedder nu. Det er også lige meget. En tysk by mere. Tredje nat, der overnatter vi i en by, der hedder Ravensburg. Hvor skal have Ravn bo, hvis ikke det er Ravensburg. Nå, jeg er fuld da. Det var det, det hedder. Før Ravensburg. Og så gør vi så, Ravensburg er sådan lige sådan lidt nord for grænsen til Schweiz og Østrig. Vi kører så ind i Østrig for at køre ind i Liechtenstein, for ikke at skulle betale vejskat, både i Schweiz og Østrig. Altså Liechtenstein, det er jo bare sådan, starter med Læsø eller sådan noget lignende. Med 150 kvadratkilometer. Hyggelig lille sted, og kæft, det var dyrt. Altså, jeg tror, vi gav 1900 kroner for overnatning med mad, morgenmad. Og det var et selvbetjent hotel. Der er rødt. Nå, så kan der alle lige kan tage en lur. Og så gør vi derfra til Innsbruck,
som jo ligger lige midt i Trolerland, tror jeg det hed. Og lige midt imellem bjerge. Så der var lige meget, hvad for en vej man kiggede, når man stod der. Så var der bare bjerge. Og det var fantastisk. Jeg brugte 2 dage der. Der er grønt. Og vi kørte så videre til byen derfra og brugt med afkomst eller ankomstdagen og afgangsdagen, så 4 dage i Wien, og så kørte vi direkte hjem igennem Tjekkiet, gennem Prag, videre gennem Tyskland, kørte 1400 km på 15 timer, inklusiv pauser. Så sluttede vi lige ferien af med i Viborg, hvor vi var til Toto-koncert. Det var jo helt igennem fantastisk. Fantastisk ferie, som så er ved at være slut. Men jeg kunne godt have brugt den uge mere. Jeg tror til næste år, så tror jeg, jeg skal prøve at huske mig selv på det der med at holde ferien, startferien i nogen sted. Sådan, så når man kommer tilbage på arbejde i nogen sted, så har man kun nogen sted torsdag og fredag som en weekend. Sådan, så man ikke kan starte en mandag, og så er der bare 5 fucking dage, til man er weekend igen. Undskyld mit sprog. Keep left. Turn left. Og det er øskryds. Jeg er der snart. Jeg håber, jeg ikke falder i søvn og kører i en væg eller sådan. Så ja, jeg beklager den dårlige opstart her på den her video. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der skete med OBS. Jeg kan ikke huske, hvornår den sidst har lavet en fejl, hvor den bare har slet ikke haft noget lyd. Altså, så plejer den at finde et andet device. Jeg ved om jeg engang tjekket. Jeg optager nogle 7 Days to Die videoer også. Jeg ved, om den også har... Og dem har jeg... Ej, så vil jeg have lagt mærke til det. Ej, der må have været lyd på. Håber jeg. Fordi de er klippet sammen, og de er renderet. Jeg håber, der er lyd på. Jo, der var lyd på. Hold op, nu sidder jeg og bliver usikker. Ej, fuck dog, Rysha. Jamen, hvis man bare siger, fuck dog, Rysha, så er det okay. Ikke? Eller? Nej. Vi kører ordentligt. Nå, vi er ved at være i mål med de her sådan stjermeroder her. Jeg håber ikke, der er for mange af dem, der er knust. Sådan der. Ja, nå, men jeg håber egentlig også, at I har haft en fantastisk sommer, og I har været på nogle fede ture med ja, enten jer selv, eller sammen med jeres familie eller venner. Hvis I har lyst, så skriv endelig om det. Det er altid hyggeligt at høre omkring andre folks ferieoplevelser. Når man lever en sådan, som jeg tror de fleste gør, så lever man jo i en hverdag, som er rimelig ens, ikke? Så har man mandag, så laver man det og det, og så tirsdag, så laver man det der, og altså, det er sådan rimelig skemalagt for de fleste mennesker, tænker jeg. Så de ting, man husker oftest, det er, når man bryder den der sådan hverdagstrummerum. For jeg, der ikke kender ordet tomrum, så betyder det egentlig bare ting, som er sådan lidt gentagende. Så det bare er det samme, og det samme, og det samme. Tromrum. Anyways. Så fortæl endelig. Også hvis I har et eller andet sted, som I tænker, oh, Mr. Raymond, ja, der skal dig og din kone til noget. Det er vildt flot, eller vildt romantisk, eller et eller andet. Fordi, ja. We're here, right on time. Ja, jeg vidste 2 hegnet. Dammit. Godt taget ellers. Tak.
Nu tager jeg et andet hegn. Jeg kommer aldrig ind ad den indgang der. Jo. Ja, ja, ja. Jeg ved godt, jeg skal sove. Jeg har et værksted lige derovre, jeg kan købe og sove i. Nej. Det var sgu da egentlig meget heldigt. Den var lige nær i nærheden, så jeg ikke skal så langt for at få min søvn. Jeg håber, at ejendomsmægleren har tid til at besøge værkstedet, så jeg kan købe det nu. Så jeg kan komme til at sove. Anyways. På trods af opstartsproblemerne, så håber jeg, at I nød videoen. Og hvis I gjorde, så viser jeg support med en tommelfinger opad. Skal vi sætte et point? Jeg tænker, at langdistancen, den end jeg sidst kører færdig. Jeg er godt nok. Nej. Let's go med high value cargo. Oh yeah. Nej, jeg håber, I nåede videoen, og hvis I gjorde, så viser jeg support med en tommelfinger opad. Hvis I har spørgsmål, emner eller ting, I synes, vi skal snakke om, så skriv det ned i kommentarfeltet. Er I nye her, så overvej at abonnere, og det sidste, jeg bare ved, det er, at jeg ønsker alle sammen en rigtig god dag. Have fun gaming. Bye.